For decades, alcohol has cast a long shadow in Greenland, with children often having to carry the burden of the devastating consequences of alcohol consumption. Vi arbejder rigtig meget med børneinddragelse i UNICEF i Grønland, og vi hører jo, når de diskuterer, at det er vigtigt for dem selv at adressere, at der er altså børn i Grønland, der har det rigtig svært på grund af misbrugsudfordringer i hjemmet. Fordi børnene får ikke ordentlig mad, de får svært ved at passe deres skole, fordi de er bekymrede for, hvordan er forholdene derhjemme, eller de er trætte, fordi de ikke har fået sovet, der har været fest hele natten. De omsorgssvigt-fænomener, vi ser hos borgerne, er de samme omsorgssvigt-fænomener, som desværre også øger tilbøjeligheden til at begå selvmord. Vi har nogle selvmordstal, specielt for unge, som er nogle af de højeste i verden. I et politiperspektiv, så ser vi, at alkoholen er indblandet i en virkelig stor del af de udfordringer, vi har i samfundet. Og her taler jeg især om de sociale udfordringer. Vi har jo også nogle virkelig store udfordringer med seksuelle overgreb på børn. Og selvom alkohol ikke nødvendigvis er til stede i samme omfang under selve overgrebet, så har alkoholen i samfundet stadigvæk en stor indflydelse på de sager. Fordi forældrene er for optaget af deres misbrug og deres misbrugsproblemer, så mister de, om jeg så må sige, interessen for, hvor deres børn opholder sig. Og så render børnene rundt ude på gaden og leger, og kommer til at overnatte typisk et forholdsvis tilfældigt sted. Og der kan det være, at en gerningsmand ser lejligheden til at begå et overgreb. But Greenland chooses to fight for a different future. Mit største ønske, det var, at vi havde et meget intensivt samarbejde omkring gravide, som er i risiko for at opleve de traumer, de har under deres graviditeter. Det kan være en voldelig samlever, det kan være et dårligt boligforhold, det første leveår hos barnet. Hvis det var, at vi kunne sikre det, så ville vi reducere antallet af borgere, der har behov for rusmiddelbehandling. Og vi vil reducere antallet af selvmord. Vi vil reducere antallet af tvangsanbringelser af børn forventeligt. Jeg er overhovedet ikke et sekund i tvivl om, at hvis vi tænkte alkohol fuldstændig ud af samfundet, så ville den personfarlige kriminalitet her i landet falde drastisk. Jeg synes, at det er enormt vigtigt, altså også for at understøtte de her børns rettigheder i bund og grund, at de kan få den tryghed, de har både ret til og brug for at udvikle sig på en sund og god måde, og understøtte dem i, kan man sige, at træffe nogle sundere livsvalg, og de har jo brug for et trygt hjem, en tryg base, så de kan udvikle sig, og så de kan passe deres skole og være trygge og glade og få lov at være børn.